Jeg er reporter og journalist her i klubben, så jeg vil gerne spørge, har du en hilsen til Joni Bøjle Sanke? Jeg skal lige høre, hvad hedder du? Jeg hedder Mohammed Darami. Darami? Yes. Giv den gas derude, fyr den af, ha' det sjovt, kom i den semifinale. Bring it home. Bring it home. Lyder det fra Peter Ankersen, og vi finder en ny. Jeg vil spørge, om du har en hilsen til Lasse-strengene. Darami! Oh, wow, jeg var sige, Bøjle, Sangs, Joni med flere. Jeg elsker jer. Fyr den af. Det lyder rigtig godt. Hold nu op. Drenge, stort tillykke i aften til kampen mod Tjekkiet i Kraftland. Det bliver sgu godt. Giv den gas. Vi glæder os. Held og lykke, drenge. Ønsker alt det bedste. Håber, der kommer masser af minutter. Og så tager vi sejren hjem. Bring it home. Kom fra DK!